Jeg vil nu lave et bevis for, at andengrads polynomet kan faktoriseres til f af x er lig a gange parentes x minus x1, parentes slut, ny parentes, x minus x2, slut. Og jeg vil starte med at skrive den faktoriserede andengrads polynom op, så der står f af x lig a gange parentes x minus x1, parentes slut, x minus x2 og parentes slut. Det vi skal gøre for at komme videre herfra, det er at indsætte løsningsformlerne for x1, x2, og de ser sådan her ud. Så kommer vi til at sidde f af x er lig a gange x minus b plus kvadratrod d over 2a. Det er den første løsningsformel, parentes slut, og x minus b minus kvadratrod d over 2a er den anden, og parentes slut. Så nu ganger vi de to parenteser sammen, og det kommer til at se sådan her. f af x er lig a gange parentes x i anden, x gange x, minus b plus kvadratrod d over 2a gange x minus b minus kvadratrod d over 2a gange x plus minus b plus kvadratrod d over 2a gange minus b plus og minus kvadratrod d selvfølgelig over 2a og parentes slut. Minus. Og så går vi videre. Nu kan vi sætte x'erne her uden for en parentes, og vi kan gange de her to brøker sammen. Så står der f af x er lig a gange parentes x i anden minus, og så parentes minus b plus kvadratrod d over 2a plus minus b minus kvadratroden d over 2a, parentes slut, og så stadig gang x selvfølgelig, plus, og så kan vi gange de to brøker her sammen, minus b gange minus b, det er altså b i anden, plus kvadratroden d gange minus kvadratroden d giver altså minus kvadratroden d i anden, og så går potensen og kvadratroden ud med hinanden, så der står altså bare minus d over 2 gange 2, 4a gange a, og det er a i anden. Og så parentes slut. Og nu kan vi regne den her parentes, og så kan vi erstatte d med formlen for diskriminanten. Og så er det f af x er lig a gange parentes x i anden. Så står der minus, og så parentes minus b gange plus minus b, det er altså minus 2b. Kvadratrod d minus kvadratrod d, det går ud med hinanden. Og så fælles nævner, så står der altså 2a, og så parentes slut. Stadig gange x, og så plus b i anden, minus parentes, og så tager vi altså formlen for diskriminanten d, og den er b i anden, minus 4ac, over, parentes slut selvfølgelig, over de 4a i anden, og så den store parentes slut. Så kan vi komme af med den parentes, vi har her, og vi kan komme af med den parentes, vi har heroppe i brøken. Og så skriver vi f af x lig a gange x i anden, minus gange vi ind i parentesen, så står der 2b, 2b over 2a, så går to tallerne ud med hinanden, og så står der plus b over a, de går ud med hinanden, og stadig gange x, plus, og så ganger vi ind i parentesen, så står der b i anden, minus b i anden, plus 4ac, over 4a i anden, og parentes slut. Så kan vi forkorte den her, og så kommer det til at se sådan her ud. Parentes x i anden plus b over a gange
x plus b i anden minus b i anden, det går ud med hinanden. 4 og 4 går ud med hinanden. A og A, 1a går ud med hinanden, og så ender vi med, at der står c over a. C over a. Parentes slut. Så ganger vi a ind i vores parentes. F af x er lig a gange x i anden, ax i anden, plus b gange a over a gange x, plus c gange a over a. Og så er det meget nemt til sidst. Så går a'erne ud med hinanden hele vejen hen. Så står der ax i anden plus b. A'erne går ud med hinanden. Så står der plus b gange x, bx, plus c. A'erne går ud med hinanden igen. Og så står der altså bare c. Og så har vi vores andengradspolynom, og vores bevis er færdigt.